I den her video kan du se, hvordan du bruger Martinis Body Gua Sha. Start altid med at fordele olie på kroppen, eller lave massagen uden på tætsiddende behageligt tøj. Varm musklerne op med den rillede side ved at køre frem og tilbage med et behageligt tryk. Masser i dybden med de tre buler ved at grave ned i muskler og bindevæv. Skrab med de glatte sider i lange, blide strøg i retningen mod hjertet. Gentag gerne hvert strøg mindst 3 gange.